Ja, hvad kan jeg sige, inden jeg er overrasket? Det er også hovedet, så. Nå, stangen er stiv, mand. Den kan jeg. Hold da kæft. Hej. Hvor er det fint. Ja, Morten, tak Henrik. Hej, hej, hej. Det er hende her. Det er hende her. Det er hende her. Men det var også en ironisk tak for kamuflagen. Nej, men hold da kæft, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er målløs. Jeg har ikke den vildeste fantasi. Hold da kæft. Jeg glæder mig til at være sammen med jer. Hvorfor er det så ikke inviteret? Yeah.